Hej. Okay. Hej, det er Karl og Frederik, og vi skal så bestemme tangenten i punktet 1, f af 1, når funktionen hedder f af x lige med x i anden. Og den kommer så til at se sådan noget ud. Og så har vi punktet her, som hedder 1, f af 1. Og så skal vi så finde et punkt, som er nær det her punkt, som vi kalder sekanten. Så kommer så til at hedde, eller så kommer den til at se sådan ud, og det bliver så tangent. Eller sekanten, og så finder vi et punkt, der hedder 1 plus delta x, f af 1 plus delta x. Okay. Så først her, nu kender vi to punkter, så først skal vi lige beregne y-værdien af det nye punkt, af punkt 2. Kalder vi lige, ja, så skriver vi så y lige med f af 1 plus delta x svarer til 1 plus, parentes, 1 plus delta x i anden. Og når du står i anden, så skal vi så skrive sådan her, så der kommer til at stå 1 plus delta x gange 1 plus delta x i parentes. Og det er, vi så gør, at vi ganger over med hinanden, så der kommer til at stå 1 plus delta x plus delta x i anden plus delta x. Så derfor kommer vi til at have lige med 1 og 1 plus 2 delta x plus delta x i anden. Og når vi kender de her to punkter her, så sætter vi bare en funktion, som hedder a lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Yes. Fuck it. Og når vi så sætter dem ind, så har vi, så får vi den her, at a skal være lige med, til siden her. Så får vi her, så har vi vores 1 plus 2 delta x plus delta x i anden. Ja. Og så selvfølgelig minus 1, fordi det er vores y1, som bare er 1,1. Så hernede der får vi 1 plus delta x minus 1. Yes. Det vi så starter med at gøre, det er at minus 1 og plus 1, de går ud med hinanden på begge, både over og under. Yes. Og så kan vi så splitte den op ved at bruge regnereglen a plus b divideret med c er lige med a divideret med c plus b divideret med c. Så hvis der er plus, det vil sige 2 forskellige led, så kan man godt splitte det op. Og det har vi også her et led mellem 2 delta x og delta x i anden. Så det vi gør, det er at vi siger, at det her det er lige med 2 delta x divideret med delta x plus delta x i anden divideret med delta x i anden. Og det vi så får ud her, det er 2 delta x, der går delta x ud med hinanden. Når man ganger med 2, så kan vi bare dividere ud. Og så har vi 2 der, og herover der har vi så delta x i anden divideret med delta x, det giver så bare delta x. Så vi får 2 plus delta x. Og det vi så finder ud af her, det er, altså vores delta x, den skal jo være så lille som muligt, for at sekanten minder så meget som muligt om tangenten. Så hvis den er så lille, at den faktisk bliver ubetydelig, fordi den er uendelig lille, så kan vi godt strege den ud, og så får vi faktisk bevist, at vores hældning i punktet 1,1, det er 2.